Vi er nu kommet til landslejrens dag 2. Her i regnvejr, der bliver så arbejdet, og her der er nødbordet eller nødoverdækningen ved at blive sat op. Det, der skulle have været Hawaii-tema, er nu blevet til sikring af vores anlæg til at oplade mobiltelefonerne med. Og hvis vi går en tur rundt her, så er det jo mest de voksne, der er i aktivitet nu med at få sat præsendingen op. Alle piltene er ude på aktiviteter. Og nu bliver jeg sat i arbejde, men han må så lige vente lidt, fordi nu er vi sådan set ved at prøve at filme det her, så alle jer forældre, I kan få en masse information om, hvad der sker herovre på lejren. Vi har også fået besøg af vores seniorer, som har været en tur, var her et par dage før os andre, og var nede og se Car Park North, som vist havde været noget af en oplevelse. Men det her, det er vores lejr. Men det er nok også lidt svært at se, hvordan vejret er her, men det regner faktisk temmelig meget.